Hej og velkommen til min nye poetiske YouTube-kanal. Mit navn er Henrik Bodholt, og jeg er blandt andet poet og forfatter. Og jeg fik ideen til at lave en lille YouTube-kanal med forskellige poesi, der bliver læst op. Jeg håber at få andre på også. Det skal ikke kun være mig, men jeg kan lige så godt indlede, og så håber jeg, at nogle af de andre digtere, jeg kender, har lyst til at sende nogle videoer også, som vi kan uploade på den her kanal. Men jeg starter med mit eget selvfølgelig, og jeg sprang ud, om man så må sige, som digter. Det er længe siden, men jeg blev ikke udgivet før i 2023, da forlaget Brandpunkt synes så godt om mine digte, at de synes, de ville give mig æren at blive debutant, og jeg vil læse noget af Truppetanker, som bogen hedder, eller rettere sagt, jeg vil faktisk læse den hele fra ende til anden. Jeg sidder lige nu i Bicagua, som er en lille by, der ligger heroppe mellem vulkanerne Tenorio og Miravalles. Bicagua er et forholdsvis køligt område i forhold til, hvor jeg ellers normalt bevæger mig ude på Stillehavskysten. Men alligevel er det dejligt varmt. Det er marts måned, og det er vist 4, 5, 26 grader, der hvor jeg sidder nu. Sidder lidt oppe i højderne, er oppe i 800 meters højde. Så det er forklaringen på, at det ikke er stegende hit. Men jeg synes, det var det rette element at læse de her digte i, fordi Truppetanker er skrevet primært i og om i Costa Rica og om min tilværelse i Costa Rica. Så nu vil jeg læse op. Du har aldrig set min palet, hørt mine skalaer, ikke lad fingrene føle mine former. Herinde er mine malerier, søde symfonier, skønne skulpturer, du ikke ved, du begærer. Kom, jeg lukker dig ind nu.